Den Røde Kanon med Andreas Stamboy og Frederik Korsgaard. Mine damer og herrer, velkommen til en ny udgang af den... ny udgave af Den Røde Kanon. Åh, Amalie. Ja. Sådan store, grose Amalie. Så er vi i gang. Ja. Og ved min side har jeg Andreas. Åh, oh, tak for introduktionen. Og Andreas, jeg har taget med mig her fra 24 timer. De har på forsiden her. Hvad er 24 timer lige for? Ja, det er ikke Jack Bauer. Det er simpelthen 24 timer gratisavisen. Og de har en kæmpe forside her i dag, som skriver, vi jagter den perfekte jul, men får stress i stedet. Og det tænkte jeg, den vil jeg lige tage med i studiet, for det er jo garanteret noget, vi kunne snakke lidt om. Ja. Og skriver simpelthen, at store forventninger, det er i vejen for julehyggen. Ja. Og de siger simpelthen her på julestressbarometeret, at 17% af danskerne er enten enige eller helt enige i, at julen den stresser. Og det er jo lidt tankevækkende, kan man sige. Altså, så rundt regnet, så er det hver 6. person, som simpelthen får stress i lovet af, hvad der skulle være the happiest time of the year. Jamen, ja. Jeg kan... Er det noget, du kan ikke genkende til? Jamen, jeg ryster på hovedet, da jeg hører det, og egentlig, så må man tage sig selv i, at jo, altså, man kan da godt blive en anelse stresset. Det lyder sgu så frygteligt, men altså, man bliver sgu sådan, man bliver sgu lidt presset af alt det der ja, der er her ved juletiden. Især, vil jeg sige, julegaveindkøb, det er... Julekage. Sådan er jeg skal bagen af en julekage. Hold kæft, det stresser, du ved. Ej, men julegaverne, det er... Ja, det jeg synes, og det er jo selvfølgelig, jeg er jo ikke den eneste, som har det sådan, så hele Odense er jo propfyldt med mennesker, som også skal have købt julegaver i sidste øjeblik. Så det er et værd helvede. Så jo, det er sgu noget bøvl. Jamen jeg ved, altså nu tæller vi den 20. december, og altså 3 dage til jul, hvor man stadigvæk kan nå at købe gaver i. Altså juleaften, der kan man ikke rigtig nå at købe noget. 3 dage? Jamen altså, til og med den 23. Ja, den går. men nu tænker jeg bare, fordi altså, det er jo noget værre fis, ikke? Fordi i gamle dage, der var det sådan så, at der fik man én gave, og det var det. Man fik én gave, og gaven, det var sgu egentlig ikke, det var sgu ikke så meget det, der havde med jul at gøre. Det var bare sådan lidt, det var lidt hyggeligt og sådan noget. Men nu, der er det jo kraftigt med det hele, det koncentrerer sig om de der åndssvage gaver der. Og det er jo, kan man læse her sort på hvidt, at det er gaverne, der giver stressen. Ja, og... Vi er lidt nogle forkælede røvhuller et eller andet sted. Ja, for helvede. Og det ene er sjovt, at man bare lige pludselig sådan 24, så skal man gå fuldstændig bananas med gaver. I stedet for... Og så selvfølgelig... det er jo selvfølgelig alle de mærkedage der, og så fødselsdage, men altså... sådan noget som julen, altså kunne man ikke bare lige... bare tage lidt tilleren der, og så... så når man har lyst til at give en gave i hverdagen, og det behøver jo ikke at være noget materiel, Frederik, så kunne man jo give den der, lige når man har lyst. Juleaften, det er jo sådan en påtvunget ting. Der skal man sgu give gaver. Og de skal være gode, og de skal være personlige. De skal have en god mening, og de skal være værdifulde, osv. osv. Men det er jo ikke bare, en gave er ikke bare en gave, nu til dags, Frederik. Nej. Jamen altså, selvfølgelig, man skal jo ikke afskaffe gaver eller noget, men jeg synes bare, man lige skal revurdere, altså... hele den her holdning omkring det, fordi det nytter sgu da ikke noget, at man går og bliver pisse stresset over noget, der skal være hyggeligt og dejligt. Nej, jamen, jeg er fuldstændig enig. Og der er nogle andre, som også er enige. Altså, der er blandt andet, de 24 timer her, de har sådan en vokspop, hvor vi har unge Karlen Michael Arnsberg. Pæn fyr, i øvrigt. Pæn fyr, skideflot fyr, og det er meget ung Karlen, og han er altså 46 år, og han regner med at holde jul alene. Altså, men til gengæld, så bliver han ikke stresset op til jul, siger han. Altså, det er jo så også lidt kompromis, kan man sige. Altså, er der kun at sig selv at tænke på, ja. Ja. Det er jo fandme dejligt nemt, altså. Det må man sige. Nu snakker du lige om julekær og sådan noget, og der er der sådan farmoren Kirsten Brahe her, hun er hendes juleråd. Det er, køb din småkager hos bageren, uddelegere arbejdet og aftale, hvor mange julegaver, I skal give til hinanden.
Ja, jo. Jamen, hun ser meget troværdig ud. Og en vis dame, garanteret. Men nu vil jeg sige, altså, det er ikke julesmåkærne, som giver meget stress, altså. Jamen, nu skal vi også lige passe på med at male fanden på væggen, fordi jeg vil ikke sige, at jeg har fået stress. Hvis bare det er et helvede. Altså, det er ikke noget... Et julehelvede? Ja, det er ikke sådan, at jeg får mavesår. Det skal jeg lige sige. Jeg ved ikke lige med den undersøgelse, at de der 17% om, hvor alvorligt det er, men der er da helt sikkert nogen, som får det nærmest decideret fysisk dårligt af alt det stress, jeg er. Hvis du skal sådan give dit bedste juleråd. Årstiden er ramt dig. Det er ikke julen, der har stresset mig. Er det mavesårene, eller hvad? Er det mavesårene? Hvis du sådan skal komme med dit bedste... Hvis vi lige skal runde af, og så komme med dit bedste råd til, hvordan at man kan gøre julen mindre stresset, og måske gøre julen bedre. Det er, at man skal overveje... hvad for nogle værdier man lægger i juleaften. Altså klassikeren, det er selvfølgelig familiehyggen. Og hygge, det kan man ikke planlægge. Så derfor skal man skulle passe på med, at man ikke putter juleaften op på en pedestal, men bare så for at have rammerne i orden. Selvfølgelig sådan en god julestar, ikke? Altså en god and, ikke? Og sådan noget rødvin, ikke? Og så bare sørg for at lade være med at tage det hele så højtideligt. Sørg for at og bare tage det, som det er, og så bare nyde, at man er i en anden selskab, i stedet for, at det bliver sådan noget potudt noget, man skal hygge sig nu, ikke? Fordi det er sgu for stressende. Så tag det lidt mere relaxed, altså, det hele skal sgu nok gå, og nyde det, altså, når du er samlet med dine venner og bekendte. Helt enig. Det synes jeg bare, at vi skal lade være de sidste ord i denne er mere alvorlige og mere dybdegående udgave af Den Røde Kanon. Ja. Jamen. Så vil jeg sige, ja, tak for denne gang. Ciao. Den Røde Kanon med Andreas Stamboy og Frederik Korsgaard.